Her kommer vores komparative billedanalyse af udvandring fra Larsens Plads fra 1890 og Skagensjægerne fra 1898. På billedet Skagensjægerne ses en gruppe jægere hunde, der sidder på en klit ved Skagens kyst. De sidder alle og spejder ud over horisonten. Man kan se, at billedet er malet, som om det var en eftermiddag, da man kan se, at solen skulle hænge lavt, da havet er helt orange. På billedet ses en meget tydelig diagonal linje, som giver en vis dynamik i billedet. Man kan også se, at billedet er malet på forskellige måder. For eksempel er himlen malet meget hurtigt, så der kommer et vist liv i skyerne. Jægerne på billedet, der er malet af P.S. Krøyer, skal forestille andre Skagens malere. Blandt andet ser vi Krøyers gode ven Michael Anker, som sidder i den blå dragt oppe i højre hjørne. Da mændene i virkeligheden er malere, mener vi, at billedet symboliserer, at de er på jagt efter inspiration. Da man kan se, at de allerede har haft gevinst på deres jagt, må det betyde, at de har fundet inspirationen. Dette ses også ved, at flere af mændene og hundene spejder ud over horisonten. Billedet Udvandring fra Larsens Plads viser tiden, altså den industrielle tid, hvor der var stor fattigdom, og folk var nødt til at søge væk fra landet og flytte over til Amerika i håbet om at få et bedre liv derovre. Mens man fra Larsens Plads kan se vandfylder, og der er godt vejr. Men samtidig kan man også se appelsinerne, som betyder, at det er sent på året, da man kun kan få det der. Man kan se på billedet, at en diagonal linje deler billedet op i to forskellige slags billeder. På højre side er den statisk, og på venstre side er den mere dynamisk, fordi der er mere bevægelse i. På billedet ses appelsiner, som er en eksotisk frugt, som symboliserer det sidste håb. Og grunden for, at appelsinerne netop fremhæves så meget, er fordi, at det netop handler om noget med noget håb og folk, som har brug for et bedre liv. Hvis man sammenligner de to billeder, kan man tydeligt se, at de er malet på to vidt forskellige måder. Skagensjægerne er malet meget mere groft og med store strøg. Det giver noget liv og glæde i billedet. Udvandringen fra Larsens Plads er malet meget fint. Dette giver en ekstra god effekt til det triste miljø, og gør også, at det ser meget mere realistisk ud. Kigger man på stemningen i de to billeder, er den også meget forskellig. Skagensjægerne har en glad og munter stemning, imens udvandringen er trist og fortvivlet. Dette hænger sammen med flere forskellige ting. Blandt andet er årstiderne på de to billeder meget forskellige, da Skagensmalerne er malet om sommeren, mens udvandringen er efterår eller vinter. På billedet med Skagensjægerne er der en meget stor glød i billedet, og det ser ret varmt ud. Så det regner vi med er sensommer eller sommer. I begge billeder kan man se, at begge parter søger lykke, men i vidt forskellige forhold. Og i det ene billede kan man se, at de har fundet lykken og er lykkelige, og hvorimod i det andet billede, der søger de lykken og håber på det bedste. Dette var vores bud på en komparativ analyse af de to billeder.